Jamen sådan, Camilla. Det er jo fuldstændig rigtigt. Camilla? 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 Gør det ikke rigtigt? Jo, det går fint. Et lille tip til dig, ikke? Det er, at du bare skal lade varen komme helt hen til dig. Altså helt hen til scanningsruden. Og så tipper du den bare lige her. Sådan så strækkoden den kan aflæses, fordi så bruger du slet ikke nogen kræfter. Totalt smart. Giv mig lige varen igen, Nej, så kører vi igen. Stop lige en halv, stop. Hvad nu? Jamen, hvad er der? Hov, en plet. Nej, Camilla, det var ikke det. Prøv at gøre det samme igen. Prøv lige at gøre det samme igen. Altså. Du kan godt se, at du vrider i ryggen, ikke? Det gør jeg da også. Totalt underligt. Det må jeg ikke. Fødder og næse følges ad, så er ryggen altid glad. Ja. Ja, du har jo en af de der smarte ergonomiske stole, som der kan dreje rundt og alt muligt, så brug den.